men med en kategori 1 stigning som strabaserende afslutning. Og der satte CSC's Tyler Hamilton jagten ind på Perez fra Milanese, der var stukket tidligere. Løbet endte i en farse. Perez, der lå til en sikker sejr, drejer her ned ad den forkerte vej. Og i stedet kan forfølgergruppen spurte om sejren. Laurent Dufaux, han tager etappen. Hamilton ligger samlet på tredjepladsen, og ham her, han er ked af det. Claus Michael Møller og det portugisiske Milanese-mandskab farvede dagens barske bjergetrapper i Romandiet rundt smukt lysegrøn og matchede det solbeskinnede schweiziske alpelandskab og skabte en af de historier, der både kalder på følelser og beundring. Tyler Hamilton her var en af de få, der blandede sig, men Perez, rytteren, der mistede etappesejren i går ved at køre den forkerte vej, trådte sig i dag til en reel og fejlfri triumf, og selvom han var tæt på at juble sig i asfalten, kom han i gult. Hamilton er nummer 4. T. Hamilton i dyb koncentration. Opgaven var 20 km enkeltstart i Lausanne, men amerikaneren var bagud med 43 sekunder i forhold til manden i gul, Francisco Perez. CSC-kaptajnen har dog ikke drejet pedalerne mange omgange, før det står klart, at amerikaneren er på vej mod en supertid. Imens halter spanske Perez afsted lysår for Hamiltons tempo. For en uge siden vandt han klassikeren Liège-Bastogne-Liège. Nu tager han en ny triumf, og CSC forår er på mindre end en uge vendt fra fiasko til succes. Tyler Hamilton vinder enkeltstarten med overbevisende 41 sekunder ned til Alex Sylle og mere end rigeligt til den samlede sejr. I just went out and tried to do had the best time trial I possibly could, and whether or not that was good enough, you know, I had to wait and see, but I believe it was.